vi har om den skandinaviske velfærdsmodel. I den skandinaviske velfærdsmodel er der en stor stat, og den findes hovedsageligt i Danmark, Sverige, Norge og Finland. Den kører med Robin Hood-princippet, det vil sige, at dem, der tjener mest, det er også dem, der betaler mest, f.eks. via skatter og afgifter, da skatten ofte er procentdelt. Det gør også, at der er en rigtig stor stat, hvor der er rigtig mange universelle ydelser, og det har en rigtig stor offentlig sektor, fordi alle har lov til de ydelser, alle har ret til. Det kan fx være uddannelse, kultur i form af biblioteker eller museer, sundhed som læger og sygehus, børnepasning og ældrepleje. I det skandinaviske velfærdsmodel har man en blandingsøkonomi, som er en blanding af planøkonomi og markedsøkonomi, hvor planøkonomi er meget det, der er planlagt i fremtiden, hvor der er afgifter, og der bliver valgt, hvor meget der skal produceres af det forskellige, hvor meget det skal koste, hvor markedsøkonomien er mere afhængig af udbud og efterspørgsel, og dermed kan det også svinge rigtig meget i pris og i produktion. Den skandinaviske velfærdsmodel er bygget rigtig meget på John Keynes tanker. Han var en engelsk økonom i omkring 1900-tallet, og han var også med, da det gik rigtig skidt over i USA omkring i 30'erne. Og han konkluderede, at den frie markedsøkonomi kunne være rigtig usikker, og dermed at den blandingsøkonomi og planøkonomien faktisk kunne bruges til noget. Ja, her kan man se statens holdninger i den skandinaviske velfærdsmodel. Skatteniveauet og den offentlige udgiftsniveau ligger højt, og på skattestrukturen så er der høj skat på arbejde, høj progression og høje vareskatter og moderate ejendomsskatter. Udgiftsstrukturen har moderate overførsler, og der er høje serviceudgifter, og så er der også mange offentlige ansatte. De sociale ydelser de finansieres over skatterne, og alle borgere får grundlæggende de samme ydelser, som f.eks. folkepension. Og så hvem der har flest fordele, at det er dem, der, det er borgere, som ikke tjener mange penge og er ustabilt beskæftiget, som for eksempel er kvinder og børnefamilier. Omfordelingen mellem de bedre stillede og de dårligere stillede, det ligger højt. Ja, danske politikere har en generelt positiv holdning til velfærdsstaten, men der er dog en del, der argumenterer for, at det er en stor stat, og at hvis man fik en mindre stat, ville afgifter og skatter sænkes. For eksempel vil Liberal Alliance gerne have en mindre stat med lavere skatter og færre offentlige ansatte, da der er alt for mange tomme arbejdspladser. Det kan dog også blive modsagt af f.eks. Enhedslisten, som gerne vil støtte den stat, vi har i dag, da vi skal værne om vores svage og gøre noget til at bekæmpe de fattige i vores land. I verden omkring har vi også altid været æret for vores velfærdssystem, men efter begyndende debatter er der kommet kritikere fra omverdenen, der er imod den store stat, som mener, at vores samfund er for ældreagtigt, da vi altid har nogen, der passer på os, og vi ikke kommer ud og står på egne ben og skal klare os uden ydelser fra staten.